På Sel & Kurs skole har vi motorik som indsatsområde i 0., 1. og 2. klasse. Og det har vi, fordi motorikundervisningen understøtter undervisningen generelt og stimulerer børnene. Når vi tager ud i AGF Springcenter, så har vi pædagoger fra vores klub med, vi har børnehaveklasselederne med, og så er der lærere fra 1. klasse og idrætslærere fra 1. og 2. klasse. Vi har 2 lektioner, og det giver os mulighed for, at eleverne de kan komme rundt på forskellige baner og prøve forskellige ting hver gang, samtidig med, at vi også kan nå at gå lidt i dybden, så vi får dem lært at stå på hænder, slå væremøller og kolbøtter. Vi har inddelt dem i niveauer efter deres kompetencer og det, de kan. Aktiviteterne har vi planlagt i samarbejde med AGF Springcenter. Der er nogle rigtig dygtige trænere. I motorikundervisningen er det meget bevægelse og sanser, vi arbejder med. Elever, der har sværere ved motorisk at begå sig, de får tilpas udfordringer, og dem, som er dygtige, de får nogle andre udfordringer. Hvis børn de skal udvikle sig optimalt, intellektuelt, kropsligt og socialt, så er det vigtigt, at vi som voksne giver dem de optimale betingelser for at kunne bruge deres krop og for at udforske det, de kan. Vi prøver hele tiden at presse deres grænser for, hvad de tror, de kan med deres fysiske formål.